Der er mulighed for danskere i aktion, når Preston møder Arsenal i FA Cup'en. Både Anders Lindegaard og Simon McKinnock er jo på holdkortet hos hjemmeholdet. Spørgsmålet selvfølgelig, om de kommer i aktion. Men der skulle være en chance, når nu det er FA Cup. Preston ligger så midt i championship, så Arsenal er vel kæmpe favoritter dernede. Ja, det er det. Det siger bookmakeren jo også. Ja. De er der, der er faktisk ret enig med dem. Altså Preston hedder de. Ja. Preston, det er et udmærket hold i næstbedste række, men mere er de ikke. Altså, jeg siger næstbedste række, ikke? Ja, ja, lige præcis. Den havde du fanget. Nej, men altså, de er stærke på tiden af Arsenal, og det kan godt være, at de også stiller med en del reserver, men jeg synes også, reserven er rigtig god og bedre end Prestons bedste. Så jeg synes ikke, der var værdi nok i det rene total, så jeg har valgt at give minus 1 til Arsenal på Asian i forvejen. Det tror jeg så også, de nok skal klare. Ja, hvad kigger du efter i sådan en FA Cup-kamp, hvor der altså er et tophold fra Premier League mod et hold fra den næstbedste række? Hvad skal vi? Jamen lige sådan en kamp her, der synes jeg også, det er svært, fordi jeg er ret sikker på, at Arsenal vinder sådan en kamp. Fordi, også som man ellers siger, selv reserven er jo god nok til at slå Preston. Så jeg har valgt at gå efter, jeg vælger i sådan en kamp at gå efter lidt højt odds, og så sænke indsatsen. Ja. Og i det her tilfælde, der går jeg så efter totallet, men at begge hold scorer. Preston har scoret i 11 deres 12 seneste hjemmekamp. Og Arsenal har faktisk kun holdt ren bur én gang i deres seneste 13 udekamp i FA-Cuppen. Så kan det være en dansk scoring for McKinnock, og så vinder Arsenal lige. Det er godt, du snakker mål, for jeg synes faktisk, at det er meget god værdi, at vi får over 3 mål som et Asian penge retur, hvis det bliver scoret præcis 3. For som du siger, Preston har scoret de seneste 7 kampe, som både ude og hjemme, og 15 af de seneste 16 kampe er der blevet scoret i Preston. Så det er altså et hold, hvor der er mål i støvnerne, så må vi simpelthen McKinnock er, og måske en Lindegaard, der skal have mål. Begge hold scorer i hvert fald, eller undskyld, over 3 mål er spillet her for mig.